Hardware Lasse er tilbage, og vi skal kigge på den nye mus fra Rockcad. Kone XP. 15 knapper med 19 LED'er. Er det den ultimative gaming mus? Lad os prøve at få et overblik over musen. Okay, her har vi den så. Rockcad Kone XP. Så kan vi se LED-lyset. Brager virkelig igennem. Og det er ret fedt. Fordi ofte på mus, så sidder LED-lyset lige her på logoet. Og så når man sætter over, så hvor fanden blev det af? Men man kan tydeligt se det. Selvom man altså sådan klammer hånden på her. Okay. Tjek lige ud her, hvor mange knapper der er på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 knapper. Der er rigeligt at give sig kast med her. Jeg synes dog, at de her to knapper sidder ret dårligt. Jeg synes, pegefingeren lige kan støde imod nogle gange og give lidt irritation, så man skal sådan ens pegefinger skal sidde ret præcis for at undgå at trykke på dem. Dertil hører der en rigtig god software med til musen, hvor man kan indstille de fleste ting på musen. Blandt andet genveje til knapperne på musen, bevægelseshastighed osv. Rigtig god software. Jeg opdagede lidt, at de her glidoverflader gav lidt modstand under min gaming. De er ikke meget, og de er lidt svært at påvise her på en video. Men man kan godt mærke det, når man kører hen over overfladen her. Ligesom det giver lidt modstand. Det er ikke som, den glider utrolig nemt. Og det er lidt ærgerligt. Der kommer også noget ekstra glideoverflade med her til Rockcad-musen. Og jeg ved ikke helt, om det er fordi, at Rockcad er venlig at give det med, eller det er fordi, at det kommer til at gå ret hurtigt i stykker. Det må tiden vise. Men i hvert fald hører det med. Jeg synes, at Kone XP er en rigtig god gaming-mus. Den ligger godt i hånden, hvis man er højrehåndet. Det er nemt at programmere knapperne på den. Og så er LED'erne selvfølgelig rigtig sjove. Jeg synes ikke, at de her to knapper sad specielt godt på den. Og jeg opdagede, at jeg synes ikke, at den gled så nemt hen over overfladen som andre muse. Men har man behov for mange knapper på sin mus, og LED'erne er vigtige, så kan jeg varmt anbefale Kone XP.